er jo til Donner, så vi har vi har til her på skolen stort set hver dag. Vi kan undervise. Er sammen med Kortelions på Kinevand i WTF til Kondo. Og udover vi har WTF, har vi også to ETF til Kondo. Så vi kan vise lidt forskel mellem det, vi laver i hverdagen og det, som vi tager. Vi kommer til at vise jer, hvad det, vi laver. Og det er det. Thank you.
Drenge, kill you to me. Alright, sir. See, check.